Jeg har så brugt et oversættelsesscript til brug i et Google Sheets. Her i det felt, som jeg markerer nu, der kan man se en beskrivelse af, hvad man kan gøre i dette sheet. I venstre side, der har man en liste af sprog, man kan oversætte til og fra, og de tilhørende language codes, som man skal indsætte i de her felter. Her der, så kan man så skrive en tekst som for eksempel hej med dig. Så skal man så, det er så frivilligt om man så indtaster en sprogkode her. Eksempelvis for dansk, der vil sprogkoden være DA, hvor den for eksempelvis ved engelsk ville være IN. Så det er frivilligt om man indtaster sprogkoden her, da den højst sandsynligt vil kunne genkende hvad det er for et sprog man indtaster i tekstfeltet. Herover i det andet language code felt, der indtaster man hvad for et sprog man vil have det oversat til. Og der indtaster man så sprogkoden. Eksempelvis hvis vi oversat det her til engelsk, så skriver vi EN for English, og så opdaterer vi, og så oversætter den så til hej der. Selve scriptet, det bliver hentet i dette felt under Translate Text, hvor man kan se heroppe, der henter den funktionen language, og så henter den informationer fra D9, det er her, D12 det er her, og F12 det er her. Hvis vi så kan kigge på de tre inputs, det kan vi så kigge i scriptet, hvor vi skifter til her. Der er henholdsvis tekst, source language og target language. Når vi så laver funktionen, så har den tekst, som er den tekst man vil oversætte. Det er et input, og det var D9, som vi kunne se der herinde under. Så har vi source language, som er det sprog man vil oversætte fra. Og det var så frivilligt om man vil have, fordi den kan som regel automatisk genkende sproget, men hvis den ikke kan, så kan man indtaste. For eksempel så kan vi indtaste det, men den genkendte allerede sproget, at det var dansk. Og til sidst der har vi så target language, som er det sprog man vil oversætte til. Det vi så gør, det er at vi laver en variabel, der hedder language, og den sætter vi til funktionen language app translate. Der har de tre inputs, text, source language og target language, og den returnerer vi så, når man så kalder funktionen. Og det kan man jo så se, at der sker her, at der står hej der. Hvis man ikke havde returneret den, så var der ikke dukket noget op bagefter. Men det er sådan appen fungerer.